Velkommen her til Think Ahead. Vi står lidt ved en skillevej, hvor man begynder nu at skulle tage favntag med nogle af de tunge ting. Og vi har set frem til den her dag i dag, fordi vi kører under temaet Think Ahead. Under det, så vil vi gerne dele vores perspektiver på bæredygtigt samarbejde gennem denne her værdikæde med fremdrift. Men med fokus på sustainability, der ønsker vi, at det skal være nemmere at træffe et bedre valg. Tror vi på, at vi er en del af løsningen? Ja, det tror vi på. Og det gør vi, hvis vi sammen med jer herinde i dag begynder at tænke bæredygtige og inkluderende hygiejneløsninger. Jeg håber, at det her har givet lidt inspiration, og nogle af jer har tænkt, det skal vi lige høre lidt mere om i forhold til min kunde, eller hvis du sidder her og er kunde selv, så tag endelig fat i os fra Talk. Vi vil meget gerne hjælpe med at tale mere omkring det her. Yeah, you make it look good.